Mit navn er Torben Martinsen, og jeg genopstiller til kommunalbestyrelsen her i Glostrup. Jeg stiller op, fordi jeg gerne vil være med til at gøre Glostrup til et endnu bedre sted at vokse op og bo i. Venstre har desværre ikke været en del af flertallet, men vi har arbejdet i alle udvalg meget konstruktivt og fået en hel del af vores mærkesager igennem. Og faktisk så meget, at vi har kunnet stemme for 95% af alle de afstemninger, der har været i de forløbende 4 år. Der har dog været sager, som vi ikke har kunnet støtte. Det drejer sig om udflytningen af en daginstitution i Ejby. Vi vil heller ikke være med til en skatteforhøjelse, og vi vil heller ikke være med til at spekulere for borgernes penge i aktier, som Glostrup Kommune gør i øjeblikket. Jeg håber, at du vil bruge din demokratiske ret til at stemme her den 18. november, og meget gerne på mig. Jeg står som nummer 2 på Venstres liste.